Og hvad er der så i vejen med dig? Det er bare, jeg har en smule hovedpine. Jeg tænkte, du skal have en pille. Ja, det skulle du simpelthen ikke få pause med. Og hvad skal den skyldes ned med? Pilsner? Hvad? Åh, nej. Jeg tror ikke, Emma, du skulle ikke have et glas mælk. Mælk? Nej, tænk, at vi skulle komme til at opleve det. Tak. Du ved, det er sådan lidt med maven.